Newtonmeter, vægt på træklodser. Formål. I dette forsøg vil vi godt prøve at sammenligne vægten på nogle træklodser og newtonmeteren, når vi trækker den hen over et bord. Materialer. Til dette forsøg skal vi bruge 5 træklodser. 2 newtonmeter, en på 5 newton og en på 20 newton. En vægt, der kan veje gram. Opstilling. Læg træklodsen på et lige bord uden noget på. Fastgør newtonmeteren til træklodsen. Fremgangsmåde. Træk med jævn kraft i newtonmeteren og aflæs hvor meget newton det kræver at flytte træklodsen. Derefter skal træklodsen vejes. Resultat. Som du kan se på diagrammet, er der en tydelig sammenhæng mellem vægt og newton. Jo mere træklodsen vejer, jo flere newton skal der til for at trække den hen over bordet. Her kan du se dataene, som vi opsamlede og som også er i diagrammet. Fejlkilder. En fejlkilde kunne være, at træklodserne ikke vejede lige meget. I vores tilfælde var der en mindre ulighed på træklodsernes vægt. En anden fejlkilde kunne være, at bordpladen var ujævn, eller eventuelt kunne ligge noget på bordet. En tredje fejlkilde kunne være, at newtonmeteren var upræcis, eller vi observerede upræcis på newtonmeteren. Diskussion. Fejlkilderne har en indflydelse på vores konklusion, da træklodserne ikke er identiske, og bordpladen ikke er 100% jævn. Det påvirker dog ikke eksperimentet så meget, at vores data er ødelagt. Vi kan stadig bruge oplysningerne, fordi bordet har en glat flade, og det har kun en lille effekt på forsøget. Og vi kan stadig sammenligne newton og vægt. Konklusion. Som kan ses på diagrammet, følges vægten og newton sammen. Jo mere træklodserne vejer, desto mere newton skal der til for at trække dem over bordet. Med andre ord er der en lineær sammenhæng mellem newton og vægt.